Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne mobiltaske fra Belzac. Her er fat i en rigtig lækker skindtaske, lavet i italiensk skind. Bagpå lynlåsrum, så man lige kan have credit card med. Og ellers så åbnes mobiltasken med lynlås til et stort rum. Og det er altså stort, så der både kan være en iPhone med cover. Skindrem på, kan tage over hovedet, hænderne er fri. Har du lyst til at vide mere om mobiltasken, så spørg mig eller kig forbi.